Det er et nyt sejt løbehjul, det her. Jeg er rigtig glad for den, og den kan jeg endda også køre hurtigt. Jeg skal bare lige tænde for den. Så vil jeg lige vise jer, sådan, nogenlunde, hvordan den jeg kører. Køre på, og man kan komme hurtigt nogle steder hen, hvis det nu er et andet sted hen, hvor det ikke er særlig langt. Så kan man tage sådan en. Meget nemt.